alting bliver for kedeligt, eller dagen bliver for grå, så røber jeg min lille hemmelighed. En tosset lille remse, jeg har hittet på, som handler om det bedste, jeg ved. Sommer, sommer og sol, havet og blæstet, og luften har frivol. Sommer, sommer og sol, en himmel som blåser viol. Om morgenen, når jeg vågner og går hen og kigger ud, så helst at regne så ned. Så smiler jeg og nynner en melodi. Stranden ligger det. Skjort har noget her. Hører mig? Ja! Mit navn er Else. Mit navn er Else. Hej Else! Hola Benevida Bella España. Velkommen til det smukke Spanien. Gentag efter mig. Es genial estar en España. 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 Super. Utrolig sikkerhed. Ja, man må jo håbe, det bliver noget mildere i vejret. Det er jo i Spanien, sådan er vejret. Heldigvis kan man få sig en iskold hof. Har de hof hernede? Ja, vi burde nyde en sammen, burde vi. Jo, det lyder ikke en dum. John, prøv nu at snakke spansk. Nombre, mi nombre. Ja, det lyder som en god idé. Igen. Hej. Hvis der er nogen af jer, der ikke har fået vekslet jeres feriepenge på forhånd, så vil det være muligt i lobbyen, ligesom at det også vil være muligt at bestille vores dagsudflugter til vores skønne bjerglokaliteter. Og jeg kan varmt anbefale en af vores dagsudflugter til Arta, hvor det vil være muligt at komme ind i nogle grotter og se millioner af megaliter, og senere gå turen ud til katedralen La Seu. Om aftenen vil der være Fiesta de Jona, eller som vi danskere kalder det, grisefest. Det skal vi. Det lyder som en fantastisk idé. Skal vi ikke tilmelde os med det samme? Helt dernede? Ja, lige dernede. Der er der så mange mennesker, det er du vant til nede i køkkenerne. Jeg er ikke mere vant til, end du er. Jo, for det er jo kvindes arbejde. Vil du overhovedet deltage i den ferie her? Ja. Skal jeg gøre det hele, bare fordi jeg er kvinde? Nej, jeg skal da nok. Godt så. Du skal lige glæde til dagsudflugten i morgen, ikke? Ja, hvem nummer 30? Maria, hvad var det for et nummer, du skal have? 211. 211 og 30. Jeg skal væk, jeg var først. 211 og 30. Ej, Per. Goddag. Goddag, man kan næsten ikke se det for alle de mennesker. Altså, skal vi ikke komme med? Jo, kom. Ej, Per. Hvad så, hvordan går det? Du sidder der godt nok meget. Ja, det er godt nok varmt hernede i Spanien, hva'? Ja. Men så vil jeg godt kunne love mig en kold hof. Nej, det var da dig, der lavede en hof. Mig? Ja. Ej, det var sgu dig. Skal vi ikke nyde sammen, i hvert fald? Jo, men jeg skal lige over med nøglen til min kone. Kan du give med? Kan jeg godt? Skat, du er ikke lige med kufferten op på tilværelsen. Det er Per. Hej Per. Maja. Vi går sgu lige ud og får os. Nej, John. Det gør I ikke. John, vi er lige kommet. John, kun en! John, jeg glæder mig sådan til i dag. Det er så
lang tid siden, vi har lavet noget sammen, skat. Ej, jeg håber, Maria, hun tager den røde kjole på. Hun klæder hende så godt. Apropos kjole. Ser jeg tyk ud i den her? Jeg synes, jeg ser tyk ud i den, skat. Ja? Skal jeg tage en anden på? Nej, ved du hvad? Det går altså, det gør det. Tror jeg, det gør. Ej, Yrsa, hun lavede bare et forfærdeligt job med mine øjenbryn i fredags. Hun plejer ellers at være så dygtig. Ej, ja. Nå. Har du set min solcreme, John? Solcreme? Nej. Fik jeg den over? Huskede jeg nu at få den med? Har du taget den? Jeg så lige at lyne mig op. Godt sødt. Ej, John. Han er altid. Skal jeg også gøre altid. Så er jeg klar. Vi skal være i lobbyen om 10 minutter. John? John? John, vi skal være i lobbyen om 10 minutter. Ikke så højt, så går det i mit hoved. Hvordan fanden er det, du opfører dig? Ikke så højt, min du. Knap nok ankommet før. Jeg skulle have sagt mig det fra starten af. Du er kun taget med på den her ferie for at ødelægge det for mig. Rolig nu, skat. Ej.